hun har læst en statistik, hvor der stod, at 3 ud af 4 kvinder døjer regelmæssigt med skedesvarm. Som, altså, det er så en ting, jeg glemmer lige at fortælle, vi er kun kvinder til stede, så man begynder så lidt at kigge på rundt på hinanden og være sådan, så det er så, og det er så ikke dig, men det er så, altså, det er jo sådan en vild statistik for 3 ud af 4 kvinder. Hvis det skal passe, ikke, der er en af kvinder, der skulle sidde og grine, og 3, der skulle sidde og klø lige nu. Altså, det er fucking sindssygt. 3 ud af 4 kvinder. Altså, og jeg må bare lige sige, det har siddet meget i mit hoved efterfølgende. Jeg har tænkt simpelthen så meget på det, og jeg tror en af grundene også, jeg har været lidt i tvivl med hende, der griner, og hende, der kløede. Og jeg vil også tage ind til en gynekolog, en mandlig gynekolog, fordi det er simpelthen bare kun dem, der er åbenbart derude. Altså, jeg tror, der er underligt mange mandlige gynekologer. Jeg har gået og tænkt meget sådan, hold lige kæft. Hvor er... det er ret vildt. Jeg tror, vi kvinder, vi bliver nødt til at se lidt ind af på den. Simpelthen, vi er blevet for nærige med den honningkrukke. Hvis der er så mange mænd, der tænker, at de har større chance for at se vores underliv ved at bruge 7 år på at læse til diskoen. Altså, du ved ikke, hvornår starter den drengedrøm? Altså, jeg kan kun forestille mig sådan en eller anden 16-årig dreng, der sidder ved studievejlederen. Og han er sådan, hvad så, Mikkel? Sådan, hvad interesserer du dig egentlig for? Jeg tror bare, at havde flere 16-årige drenge vidst, at de kunne have siddet der og sagt fisse til det. Altså, jeg tror ikke, som Martin Brygmann havde valgt en anden karrierevej i hvert fald. Altså, er det ikke bare meget naturligt at tænke, der er en bagtanke med en mandlig gynekolog? Nej, det er kun mig. Jeg så også, at min store frygt er at komme ind til en eller anden mandlig gynekolog, og han er sådan, bed du hvad, Grit? Tag du lige plads ude i venteværelset, så kommer jeg lige ud med dine prøvesvar om et øjeblik. Så lige så snart jeg er gået, ikke? Og han er ligesom mig, når jeg spiser en eller anden god pose peanuts. Sådan, du ved, og lige skal have de sidste resto med, og sådan. Det var gonorrhea.